Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag der skal Lil ranke de største og dyreste transfers i 24-25 Premier League sæsonen. I går der rated jeg jo klubbernes transfervindue med Brighton og West Ham i toppen. Og jeg rater den her lige efter jeg har optaget den anden, for jeg vil ikke se jeres kommentarer endnu. Fordi jeg lavede den her video lige efter, jeg har trykket upload på den anden. Nå. Let's go. Vi har tit sådan her vanvittig transfer, god transfer, med dårlig transfer, elendig transfer. Og det er jo selvfølgelig klart. Nå. Vi har en masse tusind spillere. Skal vi se, hvor mange vi har? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 28. 23. Der er simpelthen hele 50 spillere, som vi simpelthen skal være i den her video. 50 spillere, de 50 største transfers i den nye Premier League sæson. Og jeg kommer ikke til at se stats fra sidste sæson, fordi så bliver videoen alt for lang. Så det er bare, hvad mine tanker egentlig er for selve transferen. Så jeg kommer ikke til at se så mange, så langt han scorede. Jeg tror, han scorede sådan 19 Premier League mål sidste sæson. Men jeg kommer ikke til at se det, hvor hvad sige. Og så vil det simpelthen blive for langt, hvis jeg skulle søge alle navnene op. Men ja, lad os bare starte ud med Solanke, som jeg tror bliver en elendig transfer. Det har jeg jo så. I hvert fald en dårlig. Måske ikke elendig. Nej, for jeg har det sådan lidt. Kan man sætte ham tilbage her? Sådan der. Kan man lige sætte... Jeg har det sådan lidt, for at I kan se fyrkryg her. Jeg ved, enten bliver fyrkryg eller Solanke elendig. Jeg tror begge to bliver dårlige i hvert fald, men jeg tror, en af dem bliver elendig, og sådan en anden bliver dårlig. Fylkår kan bare, det er bare sådan et West Ham angriber. De er altså dårlige. Antonio Scamacca, som jeg har fået en korsbåndsskade fra Atalanta i 7 måneder, og så de begynder at købe Retrogree. Jeg tror, at Solanke nok gør noget. Så jeg tror, det bliver Solanke, der bliver den dårlige transfer. Mest af alt, fordi jeg ser simpelthen ikke, hvad han kan. Altså, han har været det der unge talent, da han var i Liverpool og Chelsea's ungdomsklub. Altså, hvor han aldrig slog ind. Altså, han bare været det der unge talent, som aldrig kunne skrue mål. Så havde han én banger-sæson i Championship. Og så nu kunne de bange én sæson i Premier League. Men det er simpelthen for en dårlig transfer til. Jeg tror, den bliver god. Calafiori, den er god. Den er ikke vanvittig. En venstrebens centerbank, som kunne være udsigt for Gabriel. Det manglede vi. Slash en venstrebank, som kan tage over fra Zinchenko, Tomiyasu, Kivior, Kieran Tierney. Det er så godt. Og så kan han kæmpe mod Timber om pladsen, måske overtage den. Så det vil sige, at det var en god transfer. Den er ikke fuldstændig vanvittig, men den er heller ikke direkte elendig. Så god transfer på Calafiori. Jan Madsen, med det vi har set indtil videre, så er det sådan lidt mere. Jeg troede, det var en... Ja, ikke direkte vanvittigt, som jeg står faktisk til at sige, men i hvert fald god. Men når han er udskiftet til Digne, og man køber ham for 44. Ja, og I skal tænke på, by the way, det er ikke... det glemte jeg lige hurtigt at sige igen. Det er, hvad jeg synes om selvfølgelig prisen, men også, hvor gode jeg kommer til at... det kunne være så langt, hvor god tid så. Men så tror jeg, grund til den dårlige transfer, det er fordi, at de købte ham på hans hyldestofbrug for 65 millioner euro. Og jeg tror egentlig, han bliver god. Så ja, hvis det var inden sæsonen, så havde jeg en masse god. Men til videre, hvad han har lavet, så er den altså mere, vil jeg sige. Du vil også tænke på, at det er de der starter. Men det er, hvor gode de kommer til at tro. Men jeg tror bare, at Dini, han har haft nogle gode produkter. Så jeg giver en masse mere. Cirksi, som ikke fik lov til at starte de to vores kampe. Han fik lov til at starte den tredje, hvor han havde to kæmpe chancer. Og fik så også et julekort, altså han var elendig i den kamp. Det er simpelthen ikke godt. Jeg giver Cirksi en god transfer. Mest af alt, fordi de manglede nok en angriber. Henter ham ind. Holland og selvfølgelig med Ten Hagen. Skal han nok komme til at præstere? Det tror jeg da på. Archibald, den er fuldstændig hjernedød. Ej, det er den ikke. Den er god. 41, det er meget for en 18-årig center med fra Leeds, som ikke kunne rykke op.
Men vi har set ham i FM, hvor god han kan blive, og det skal han nok også bare præstere i virkeligheden. Elliot Anderson, fuldstændig elendig, som han så. Ja, han er ung, men 41, det samme for RJ Gray, for en, der har været 5 år ældre, som næsten ikke engang spillede i Newcastle. Det er jo fuldstændig håbløst, men der var altså været lidt matchfixing mellem dem, at de siger, hvor der syge mine også den ene vej, så rører jeg lige Anderson den anden vej. Så har vi jo vanvittigt transfer. Jeg har jo ham også til både årets transfer og ja, årets bedste, årets unge spiller. Har jeg ham ikke til begge, det tror jeg, jeg har. Både årets transfer og årets unge spiller. Så har vi, og vi har også set ham allerede. Henter ham ind for 25, hvor han mærker value er 50. Selvfølgelig, de henter ham ind for det halve. Grunden til det, de henter ham ind i Troy, deres eget hold. Men ja, stændig hjernet du træden for. Og den er 100% sikker, at den bliver sendt til Ivar Nielsen. Det er jeg helt enig med. Jeg synes også, den er så god. Vanvittig træden for. Jeg synes også, den er god. Så burde jeg jo lægge den her. Men jeg synes, den er vanvittig. 37 for et ungt talent op foran, som hun kan have stats for Solanke med. Det er altså ikke helt dårligt. Mest af alt, for jeg tror, han kommer til at score flere mål, end Solanke gør i den her sæson. De har ikke scoret endnu nogen af dem. Men ja, Dybby Hall. Det er sådan, det er den bedste spiller i championship. De har ikke brugt ham så meget. 35 ind på midten, som en erstatning for Gallagher. Det er sådan, de har jo en Caicedo, en Lavia, en Enzo, en hvad? Var det alle? Caicedo, Lavia, Enzo? Ja, det var det. Så vil jeg faktisk sige mere, fordi 35 kunne godt, det kunne godt få noget bedre, kunne det ikke der? Jeg ved sgu ikke helt med det spørgsmål, jeg ser jo championship, men vi giver den en mere. Okay, og så har vi som en til Pogba. På 35, et ungt højrekant-talent, som nok skal blive sendt til. Den smider vi jo bare helt op. Altså det gør vi, han er tydelig OB'er. Det skal man gøre. Hvor banger den af i banen over sidste sæson her. Vi har allerede set om den er sommer, god han er bedre. Thiago, fuldstændig elendig transfer. Rekordtransfer for Brentford, han har mig ind for 33, og så er han fucking skadet til december. Men det er ikke det, jeg er sur over. Det er, at jeg kender ham ikke. Altså, Klub Brygge, de har så mange gode. Og så henter man en no-name. Der er jo ikke nogen, der har hørt om Igor Thiago før. På 33. Det er jo helt hjertet. Jodo. Jeg kan ikke smide den højere end god. Og det er ikke fordi, han er skadet i 3 måneder. Det er simpelthen fordi prisen. En 62 millioner euro. For en 18-årig centerback. Det er meget pres at smide på en 18-årig. Og det kan godt være, at han går under pres. Jeg ved det ikke. Jeg ved, hvor god han kan blive. Men nu må vi se med tiden. Marino, den er vanvittig. Og det grund til, at jeg siger det, det er fordi, de henter Ugarte ind for 50. United, vi henter Merino ind for 33, en spiller, der er bedre end Ugarte. Jeg vil gøre, han er 5 år ældre, men ja. Merino, som var den i sidste sæson, i ikke kun i La Liga, men i top 5 ligaer, som vandt flest dueller. Han vandt, er I klar til at høre det, 326 dueller i sidste sæson i top 5 ligaer. Det er hele 29 mere end andenpladsen, som kun havde 297. Det er jo helt andet. At han vinder 326 dueller, altså hovedstadsdueller, og hvad hedder det, og så den anden person, så kan man, det var helt vanvittigt. Og Marino, jeg ved ikke, han er skadet 2 måneder, men han skal da nok blive god, så ja, det skal nok blive godt. Så har vi Mats Wieper, som vi henter ind i Feyenoord, aldrig hørt om ham, men ja, det var en, hvad hedder det, en Liverpool, der skal man have det samme med Minze, men Brighton fik ham. God på midten, efter Pascal Gros, han røget. Så ja. Den er god. Smidbog. Den er god. Jeg kan ikke smide den op i vandet. Men den er god. Det har den også været indtil videre. På 30. Det er god. Det er meget for en spiller, som ikke har spillet så meget. Men det er det værd indtil videre, vil jeg sige. For Fulham. Og han skal nok også komme til at blive god. Så er der bare en Gros, der er for 20. En eller anden den er ikke dårlig. for 20 i Mainz, en 20-årig højrekant offensiv midt, som jeg aldrig har hørt om før. Jeg smider den i god. Jeg kan ikke smide den i vanvittig, når jeg aldrig har hørt om spilleren før. Jeg smider den i god, for den er ikke dyr, den er ung, og vi ved, hvad Brighton de kan gøre. Carioca, den er vanvittig. 30 mil for venstrebakken her. Det er uden om Bart Kutte Sevilla, så han kan få en masse spilletid. Esteban Jan, der var meget spadesplad. Så den er jo vanvittig, Carioca. Den skal 100% have. Vanvittig på Fenerbahce og for Tyrkiet under VM, ikke VM. En catch her. Jeg giver den med. Altså, jeg giver den med. Det kan da godt være, at han bliver god. Jeg tvivler. Det gør jeg. Jeg tvivler sgu.
Edward er da heldigvis blevet udlånt til Leicester, så han så da alt ikke i skyggen, men der er en Matetar, som er den anden mest scorende i 2024 efter Haaland. Den bliver svær at slå af. Og for tredje mil, jeg føler på, at jeg skulle få noget bedre end en catcher. Fair nok. Så er der... Var der Joachim Andersen fra Fulham på 30. At få ham som erstatning, det er altså rimelig godt. Og det, nu gider jeg ikke lige at... Men det er toppen af, det er toppen af godt. Altså det er bedre end Brindwood. Nå, men nu ligger han bare der. Det er toppen af godt, og man kunne også smide den helt derovre på 30. Og for sådan en erfaring ind, for mig sat den på trofen, det er hjernedødt godt. Gået af Fulham og få ham ind. Han er ikke så god, at jeg smider den op i vanvittigt, men den er tæt på. Matt O'Reilly. En midtbanespiller, som laver hvad? 18 mål, 15 assist eller sådan noget sidste sæson for Celtic. Som desværre blev skadet til december eller sådan noget. På midtbanen, og hvad henter de ham hen for? 23 eller sådan noget. Millioner euro. Det er så godt at gå ud. Og han skal nok også blive god. Så han får god frem for. Så er der... Er det Odobert? Det ligner en Tottenham, tror jeg. Det ligner Odobert. Har hentet det ind for hvad? 29 i børn i nogen mand, så kan den, han bliver da også god. Dem jeg ikke har noget at snakke om, dem skynder jeg mig bare, fordi der er 50 spillere, vi skal igennem. Så er der Crescencio Sommerwell, og den er jeg andet. 23 elites, en spiller, der bliver så god. Jeg har ham også på årens gennembrud, kan jeg huske. Og han skal da nok gå en bold og bare bevise sit værd. Det skal han nok imod sådan Neto, som er en medietransfer, som det her endnu andet for. Ja, 3 år så meget som Sommerwell, jo 60 millioner. For en spiller, der spiller gennem 15 Premier League-kamp ud af de 38, en gang halvdelen. Det er jo ikke godt nok. Det er det. Det har der fået noget sidst, men det kunne nok også blive fin. Men inden for prisen, så ryger den lidt ned. Fyldekryg bliver en lidt lændig transfer. De er endda for en 30 mil for en 31 angriber. Kommer ind. God super sub også for Tyskland. For Harvard. Jeg tror, han scorede Harvard så hurtigt i åbent spil. Jeg tror, han ikke kan 2. Bare sagt mål. Tror jeg faktisk. Det ser jeg imponerende. Nu er han blevet vicekaptajn. Nu er han med i kaptajngruppen Harvard. Han er vicekaptajn nu. Så han skal da nok blive ved med at spille. Så Fyldekryg. Elendigt transfer for West Ham. Det vil jeg fuldstændig sige. Altså, de kan finde noget meget bedre end det. Jeg ved godt, man kan, det er fedt at få en erfaring ind, men... Op nu med det lidt yngre. Sander Berge, som er startning for bare en linje. Fint, vi så om flere bjerde, som var lort i bøgen lige dog, men... Jeg giver den en god transfer, det gør jeg. Han skal nok bevise sit værd, de skulle have en erstatning for en eller anden form for par linje. Det er ikke en stor nok klub. Oliver Skip, den er elendig. Han er i Tottenham her, tror jeg her, men det er Leicester, der har købt ham for, ja, det samme som Mr. Berge, tror jeg. 23-25 mil, sådan. Altså, her har man have jo ikke mødt sammen med en, hvad hedder det, en Didi, en træt en Didi. Det er simpelthen for ringe. Altså, det er det simpelthen. Og den pris også for Oliver Skip. Det er jo fuldstændig håbløst. Altså, det må man bare, det er fuldstændig håbløst. Og vi jo Carvalho, på den for, den er, synes jeg også er med. Det er altså 23. Okay pris for en, der banger i holdet, kunne ikke spille til holdet i Leipzig. Men de spiller ikke med de spiller ikke med en 10'er. Og det er jo det, han helst vil spille. Han kan godt spille på kanten, men... Ja, jeg føler, at de kunne få noget bedre end det. Men det kan de altså godt, hvis de bare prøver. Andre for Wolves. Den er god. Den er god. En, som Liverpool har været sidste år på Fluminense, når det er inden for 22. Den er god. Så får jeg ind på den defensive midt, ligesom det der anker, som de kan bruge dernede. Ramsdale til Southampton for den 20 mil, den er også god. Nu hvor er det, ja, Basuno er så meget skadespladet, deres egne unge målmand. Ja. Så den går for en Ramsdale, det er det. O'Brien fra Lyon, fra Everton, for den 20 mil, den er også god. Jeg kender ikke så meget sammen, men altså det er bedre end hvad de har, altså ikke Brentford, men Tarkowski og Malkin, men ja. De bruger mig jo alligevel ikke. Lacroix til en hvad, 18 mil eller sådan noget fra Wolfsburg. Sådan, altså mega hurtig centerback, men det er det eneste han kan. Han kan ikke gøre det på svar, han er en TikTok meme, fordi han er, altså han har masser af fart, men han er jo ikke god. Og han skal have stadig Joachim Andersen, og det tror jeg synes simpelthen ikke, at han kommer til at gøre godt. Lacroix, det tror jeg simpelthen ikke. Altså, det tror jeg simpelthen ikke. Det er en dårlig transfer. Det vil jeg sige. Det er en dårlig transfer af Palace. Det vil jeg simpelthen sige. Det er det. Så er der en DI for Everton for 18 mil.
Inden mig sagde, hvis hun bange for Nordland, for hvis man har det, så rykker de op, og så vælger de at sælge ham. Det er jo idiotisk. Men ja. Han er jeg var sådan nu, og den er god. Er jobbet her egentlig? At jeg begynder, at han kun er lånt, men nej, han er her ikke. Jobbet her ikke. Okay. Fanden, jobbet her ikke. Det er nok, det er jo de 50 dyreste. Jeg ved det ikke dyreste, de 50 største, og jeg er åbenbart ikke svorene, fordi det er ikke det dyreste, for det er Kamala, han var på fri, som vi kan se her. Og det var Guido, der ikke så også. Det var Lord Kelly også. Ja. Men en AI, det er faktisk en god transfer for dem. De havde ikke gjort vindue, men den er faktisk god at få ind. Det er den. Den er god at få ind på det offentlige. Den er ikke fuldstændig vanvittig, som Sarabi og Van Nielsen, Mente, Marino, Carlioclo og Sommervel, men den er god. Så jeg skal nok. Så har vi Wan-Bissaka fra West Ham. Og det var lidt med os. Når de har Sofal derude, så sker der også noget andet. Og vi har set ham indtil videre. Han har gjort det godt for West Ham. Det har han sgu. Wan-Bissaka. Så ja, den kommer ikke god. Så har vi en Amadou Onana, som jo er fuldstændig andet. Vi har, han har fået 2 mål i 3 kampe af et kæmpe brød ind på midtbanen for Everton. For Villa. Det skulle købe for Everton for 60 mil dyr her. Men han vil bevise i det her. Kommer, han er definitivt med, han kommer med frem ligesom Declan Rice, og han har meget mere fysik end Rice jo. Så kan han komme ind og hætte den her tøj, jo. Det kan Rice derovre ikke, jo. Altså, den er god, den er god, den er vanvittig. Det er den sgu. Om jeg har spidt ham i vanvittig, det er, hvis man ikke har skåret den 200. Det vil jeg sgu med landet. Altså, gør det godt. Så har vi Kamion Arthur, som jo valgte at tage ja, fra sidste år fra Villa til, så, til Sheffield United. Og i år, der har han taget fra Sheffield United til Villa, og nu fra Villa til Southampton. Og ja, de har mødt til Adam, de havde virkelig brug for en ny angriber. Så den er ikke vanvittig, fordi vi ved med Archer. Han har så meget potentiale, men han kunne ikke engang udbrudt det i Sheffield United. Så den er ikke vanvittig, men den er god. De har brug for en ny angriber. Den er god. Så har vi din Højsen, som former forhenter for 15 mil i, hvad hedder det, i uge. Og de er jo kendt for at køre det her FPM-tema, hvor de henter de unge i Dango, en Semenyo, en Alex Scott, en Sabanje, en Kjærkes. Altså alle de unge, dem henter de hen. Og nu også din Højsen til forsvaret. Det er godt for dem, at få sådan en unge anden. Så den er god. Den kommer for i god. Den er god. Så har vi Mats Rauwe for United, og jeg har det sådan lidt, den er med. Altså, det må jeg simpelthen bare sige. Selv jo, man vil sagt, at for 17, før når kan tjene på meget. Det ved han. Og så ender man Mats Rauwe igen for 15, som erstatning med 5 i 18 år, så han bliver dyrere end Van Bissaka. Og Van Bissaka, synes jeg jo er bedre end Mats Rauwe, og de virker samme alder, er de ikke det? Og så bruger de ham som venstreback nu. De bytter lidt rundt på Dalot og Mats Rauwe som venstreback og højreback. Så det er det, der er sådan lidt. Hvorfor fanden har de bare købt en venstreback? Og altså, de stoler så meget på Luke Shaw, åbenbart, til han skulle komme tilbage og blive det helt store. Så han er jo helt sådan skadet, så sammen med Malaysia. Og det tør jeg ikke rigtig at bruge her ved Amas, den der 17-årige, men så kom tør de ikke rigtig. Men Mats Rauwe, de er simpelthen en lort af sætning. Så ved du, jeg giver den mere. Grunden til, at jeg giver den dårligere, det er fordi, de kommer ind med Van Bissaka, så de skulle jo have en eller anden form for erstatning. Så har vi Charlie Eide. Jeg havde lagt kvar i dårlig transfer. Charlie Eide, ham har jeg i god transfer. Grunden til, at jeg har det, det er fordi han er en ung centerback for Betis. Masser af potentiale på drengen. Grunden til, at de hentede 2, det var fordi, de regnede jo også med, at Guehi, han havde røget. Og så hvis man både havde mistet Guehi og Joachim Andersen. Ej, nej, nej. Altså, det er lige før, at de kunne rykke ned så. Men Pallas var gode. De mistede kun Michael Olise. De beholdt på Esse. Han valgte ikke lige at tage til City. Guehi tog ikke lige til Newcastle. Der var kun det Olise, der valgte at tage til Bayern. Og så lige Joachim Andersen til Fulham. Det var heldigt for dem. Overvej, hvis alle 4 var røget. Altså Esse til City og en Guehi også til Newcastle. Og så havde de Charlie Eide eller Kvaj i forsvaret. Og så ja, Esse. Så vil de så have prøvet det her i dag. Så vil de prøve. Og har købt ham der Bakayoko. Ham var der også meget snak om med Arsenal eller Liverpool. Ham der fra Eindhoven. Han blev. Ja, men han er god transfer. Fordi han er ung. Han skal da nok kunne gøre noget. Men ja. Nu ser vi Kiesa. Jeg synes ikke den er vanvittig. Jeg synes den er god. Grunden til jeg ikke synes den er vanvittig. Når de kun betaler 12 millioner med euro for en fin venstrekant. Center forward. Højrekant. Det er simpelthen fordi, altså, det er Liverpool, altså,
Han kommer over igen på holdet. Altså. Så det, jeg kan ikke sige, at det er en vanvittig transfer, når jeg ikke når jeg, det tror, han får omkring 0 minutter i hele sæsonen. Altså. Det kan jeg simpelthen ikke. Vores Barkley til Villa. Som han, var han ikke også udlånt til dem for et par år siden ved Chelsea. Men ja, han var da Lutons bedste spiller, så det giver mening. Og Bane, han er jo også skiftet fra Luton. Han, jeg tror, han tog på Ipswich. Men ja, der er bare jo, han troede jo 10 sæsoner, men han er stadig i Luton. Ja, men ja, vores Barkley. Den er sådan, den er god, for det er 5 mil, det er været 50 millioner danske eller sådan noget. 40 millioner, så den er fin, den er fin. Det er sådan, han er god for bredden for Villa, når de også har Champions League og sådan noget. Så har vi Jørgen Strand Larsen fra Wolverhampton. Jeg er rimelig på det, der. Så det vil sige, der er lånet transfer, så jeg vil bare ikke låne, for han er jo lånt for 3 millioner euro, og så er det sådan en god option på ham. Høj mand, det kan de godt lide med Karl Dasic også, som de har med sådan dobbelt, to der er 2 meter høje. De kan godt lide at spille på indlæg og sådan noget, på Jørgens Bakke og sådan noget. Det er også fedt at se, bare en, der bare kan lave en banger hovedstødsmål, og han er også god, altså det er lort, at Michel Tavigo var på, hvor han slog Iago Aspas af, og den er så god. Så har du Creed Rodriguez, som selvfølgelig er vanvittig, det giver mening, han at Vestham bare er interesseret og sådan noget, Vestham henter ham ind på en fri hånd fra Ibiza, hvor han jo også, der er en fucking genius landshold og sådan noget. Jamen, den er jo selvfølgelig vanvittig. God rang at få ind på en fri transfer også. Altså, det er jo det gode ved det for Vestham. Hvis den ikke var på fri, så var den selvfølgelig kun god. Det er på grund af, at den er fri, at den kommer op i vanvittigt. Det giver jo mening. Lord Kelly, den er også fri transfer. Men den giver jeg dog ikke vanvittig. Jeg giver den kun en god. På grund af det sådan. Han er centerback, slags centerback. Det er jo ligesom Carlo Biore. Men det er jo fordi han er god, altså jo han er god, men han er ikke sindssyg som Guido Rodrigo sagde. Kamada henter Pallasen på en fri, og den er til gengæld vanvittig. Nå, især på grund af træneren Klasner, som havde ham i Frankfurt. Så den er til gengæld vanvittig, at Pallas og henter ham ind på en fri. Det er godt. Og jeg tænker, at hvis de ikke havde Klasner, havde de nok heller ikke fået ham. Sjov Felix. Så hvad vil jeg sige om Sjov Felix? Sancho har heller ikke, kan jeg se på et lån. Hvis jeg skulle smide Sancho, ville jeg smide Sancho i dårlig transfer. Det vil jeg simpelthen. Han bliver udlånet. Nej, men så smider vi Sjov Felix i dårlig, ja, det gør vi. Så vil jeg nok have smidt Sancho i mere, tror jeg. De er nærmere ind for 50 millioner eller sådan noget euro. Altså, det er jo helt andet, altså. Ja, han har scoret sin debut. Godt mål op i krogen. Jeg tror, at sidsten faktisk er rigtig mod sin gamle hånd. Altså. Men nej, bare nej, altså, de er alt for mange offensive spillere. Brighton, de har også masser af bredt op i offensiven. Men de vælger da udlån mange af dem, så de ikke har alt for mange. Det er jo det gode ved det. Altså, så er det dårligt. Gündogan kan jo ikke være offensiv. Fri transfer for Barca, tilbage i City. Kender jo Guardiola smadrer godt jo. Så på en fri transfer også, altså Gündogan tilbage i City. 100% vanvittig transfer City. Det giver mening. Det giver mening, no doubt of that, gider vi snakke om. Og så er der Ugarte, som de henter han for 50, de skulle have en erstatning for Casemiro. Som jo havde en god første kamp mod Fulham, og ellers så var det bare fuldstændig identitet. Henter ham ind for 50, efter PSG henter ham ind for 60. Han brækkede ryggen på, hvad hedder det, Salibayo, så det var mega fedt. Hvor han så også fik rødt kort i sport, det er en kamp, hvor var Arsenal så røg ud. Startet på Kvangs til Sporting, ja, den sæson i Europa League, sådan. Ej, ja, den er god. Den er fin. Også no, en at få ind. Max Kellerman, West Ham henter ind for 47 i Wolf. Den er også god. Især når Aguero også blev udlandet nu. Den er god. Wolf bedste spiller efter Neto. Sikker. Så har vi Rotare. Og den synes jeg er med. Og grund til at jeg synes den er med, det er, at han er uangreb på den. Han scorer ikke nok en mål. Jeg begynder, at han blev andenpladsen på assist. Men når han laver rekordkøb på ham og henter ham for 46, det er næsten lige så meget, han tager ved, ikke? Altså, det synes jeg ikke er godt. Jeg giver den en mere, og grunden til, at jeg giver den en dårlig, det er fordi, jeg ved Brighton, de kan nok godt få noget ud af ham. Altså, det er jo det, jeg ikke tror, Chelsea kan med, Neto og Sjov Felix. Neto gav jo, han var jo 60, Sjov Felix er 52, men det er fordi, jeg tror, at Neto er bedre i systemet. Så har vi den sidste, og det er jo De Ligt, og den er jo bare god. 45 plus 5. Og for ham ind i stedet for en Varane, det giver mening. Især nu også, hvor Jodo er skadet, Maguire er jo heller ikke god nok. Altså, Lindeløf, altså. Så det giver mening. Så ja, det var simpelthen mine, at de største transfer for 24-25 sæsonen. Hvad tænker I om dem? Vi kan lige tage dem. Ja, de vanvittige transfers, det er
Savio, Eva Nilsson, Jan Kubamense, Merino, Kadioglu, Sommerhuer, Amadurna, Guido Rodriguez, Kamara og Gündogan. De gode, det er Calafiori, Sexy, Archivé, Jolo, Vifor, Smith Rowe, Groda, Joachim Andersen, Matt O'Reilly, Odobert, Sander Berge, Andre, Ramsdale, O'Brien, NDI, hvad hedder det, Van Bissaka, Archer, Højsen, Rat, Chiesa, Ross Barkley, Jørgen Strand Larsen, Kelly, Ugarte, Kelman og De Ligt. Og de med, det er Madsen, Jeff Bøge Hall, Enketia, Neto, Fabio Carvalho, Ravi og Rotør. Og dårlige, det er Solanke, Lacroix, Joao Felix. Og så de elendige, det er Elliot Anderson, Igor Thiago, Bill Krug og Olga. 100% kommentarfelt, hvad I synes. Husk at like og subscribe, og så vi spørger om næste video. Adios, amen.